Kan du huske det? Vasker du dine fingre? Vasker du dine fingre godt og grundigt? Okay. Har din mormor lært dig? Og vaske fingre. Og hvordan er det, man gør det? Kan du huske det? Kan du prøve at vise det? Sådan der. Og så godt og grundigt rundt. Ej, det er godt. Ja. Vaske hænder, raske venner, knup med vand og sæbe. Væk med alt det slemme, tømmel ikke glemme. Før vi spiser, når vi griser og gør stort og tisser. Så I skal se en film om en bakterie, der hedder Bertil. Så har vi sådan en maskine derovre, der hedder en Bertil-maskine. Hvad kan den? Ja, den kan vise, hvor mange bakterier du rent faktisk har på dine hænder. Så når du stikker hænderne ind i den maskine derovre, så er der noget, der lyser hvidt på dine hænder. Det er alle de bakterier, der sidder på din hånd. Det ser rigtig sjovt ud. Og når I så har gjort det, så skal I herover tegne jeres omrids af jeres hånd. Ligesom vi har gjort her. Det er min hånd. Og når I har tegnet omridset af hånden, så skal I over vaske jeres fingre. Over ved håndvasken derovre. Fordi så skal I se, om I kan vaske alle bakterierne af, I lige havde set på inde i Bertil-maskinen. Så skal I vaske alle bakterierne af, så I får helt rene fingre. Og når I har gjort det, så skal I over i Bertil-maskinen igen. Og se, om alle bakterierne er af. Se, om der er mere bakterier på. Og når I så har gjort det, så skal I over tegne de bakterier, I så på hånden. Ikke? Og så skal I tegne, hvordan I tror, en bakterie ser ud. Jeg tror, en bakterie ser sådan her ud. Det er min bakterie. Det er ligesom som jeg skal.